Abildgaard var taget til Rom for at blive færdiguddannet som maler. Og der malede han mesterstykket Den sårede Philoctet. Det er historien om en græsk helt, der sammen med de andre grækere var på vej til Troja for at bekæmpe fjenden. Men han blev bidt i foden af en slange, og da såret lugtede sådan, og hans grej så forfærdeligt, så stak de andre grækere af fra og efterlod ham alene på øen. Og der ser vi ham så alene med sin smerte. Det er altså en antik motiv, som Abildgaard brugte som afsæt for at vise, hvad han duede til som kunstner. Det var det, man lavede i Rom, da Abildgaard var der i 1770'erne. Men det ændrede sig hurtigt. Da Eckersberg 50 år senere kom til Rom, så var det noget helt andet, han ville. Han så på byen sådan, som den så ud, da han var der.